Ja, velkommen kære lyttere til en lille ekstra udsendelse af TV fra en anden planet. Vi sidder herinde på en café i den indre by, og vi laver som end et manifest. Ja, et manifest, fordi i år er det jo netop 200 år siden, at Danmark gik bankerot efter nogle besværlige år med nedbrændinger af byen og massakre af København. Og hvad gjorde man? Ja, man støttede selvfølgelig kunst, filosofi og videnskab. Man støttede det, der gavnede. Man støttede fordybelsen. Og så fik man en guldalder. En guldalder, som vi stadig i dag bliver inspireret af og beundrer. Så vi sidder herinde i dag, Paul Elming og Morten Schul Jensen. Store koryfæer, begge to inden for musik og kultur. Og hvad skal vi gøre, Paul? Hvordan får vi en ny guldalder? Jeg synes, det er svært at give et klart og entydigt og kort svar på det. Men for min egen vedkommende kan jeg sige, at jeg føler, at kunst og fordybelse er en væsentlig ting. Og jeg føler, at det mangler for eksempel i vores uddannelsessystem. Enhver ved, det viser alle undersøgelser, at hvis kreative fag får en større position i uddannelsessystemet, så bliver eleverne meget bedre til matematik og til sprog og til at finde kreative løsninger på interessante tekniske problemer. Og det synes jeg da selvfølgelig er godt, men for mig er det en bivirkning. For mig er det væsentligste, det er kunsten, det er kulturen i sig selv, som for mig har en betydning, en værdi, en blivende værdi. Jeg siger altid, at kunst, det er en drug, som har en blivende effekt, men ingen bivirkning overhovedet. Hvad mener du, Morten? Jeg synes, det var meget smukt sagt, Morten. Vi jager jo rundt efter lykken alle sammen, og for mig er mennesket sammensat af en yderskal, legemet og dets behov, og så hvad man kunne kalde ånden. Og når vi er ulykkelige, så er det for mig et udtryk for, at der er for stor afstand imellem den lille ånd, vi har, og den store krop, vi har udenom. Og den afstand imellem indersiden af kroppen og ydersiden af ånden, jo større den bliver, jo mere ulykkelige er vi. Så derfor er jeg enig med dig i, at man skal ikke betragte åndelig føde som en måde at opnå større resultater på ydersiden med, men for at skabe overensstemmelse imellem de to elementer, vi består af. Og hvis vi får fyldt vores krop op med ånd, så er afstanden til yderskallen ikke så stor, og så er vi ikke så ulykkelige. Vi kan jo se, for eksempel i den amerikanske kultur, hvor man hele tiden bliver fyldt op med ting, som kun forøger omfanget af ens korpus, og slet ikke bliver fyldt op med indre værdier. At det forøger absolut ikke lykken. Det gør folk ulykkelige, og det får dem til at spise mere, at forbruge mere. Måske et forsøg på at fylde hullet op, men det man spiser og det man forbruger, det fylder kun på ydersiden af kroppen. Og det man egentlig ønsker at gøre, det er jo at fylde hullet ud indvendigt. Det har en kort virkning og en masse bivirkninger i modsætning til kunst. De tomme kalorier dominerer i kulturlivet, som alle andre steder. På TV er det jo ligefrem blevet sådan, at selve udsendelsen er fyldt imellem reklameblokken og udelukkende beregnet til at trække publikum, som er kunder, til det er en egentlige vare, nemlig det, som annoncørerne sælger. Så længe annoncørerne bestemmer udbuddet, så vil det jo altid være den lette, glatte og lidt fordøjelige underholdning, der dominerer. Men hvor kan vi så finde fordybelsen? Kan vi finde den på Danmarks Radio? Nej, desværre ikke. De arbejder efter de samme parametre omkring seertal og tilgængelighed, bredde. Bredde er pludselig blevet et plusord. Bredde er jo det, der i værste fald kan skabe pøbelvælde. Det var jo det, de gamle fædre til demokratiet advarede imod. Demokratiets svaghed er, at hvis borgerne ikke er oplyste og personligt udviklet,
så vil de på et eller andet tidspunkt forflade i samfundet. Er det det, der er ved at ske? Kan vi gøre noget? Ja, vi prøver jo så. Vi prøver jo med det her initiativ, dette manifest, i retning af at styrke den fordybende kunst. Det kunne også være videnskab, det kunne også være filosofi. Hvad gør vi helt konkret? Ja, du siger guldalder. Man kunne lige så godt sige renæssancen, som er det tydeligste eksempel på, at kulturen, kunsten og videnskaben og filosofien, samfundsudviklingen i det hele taget, går hånd i hånd. Det er for mig oplagt, at du kan lige så godt bruge ordet renæssance. Og renæssance er jo for de fleste af os forbundet med noget vanvittigt positivt og noget afgørende for det samfund, vi sidder med i dag. Men guldalderen, som vi kendte den her i Danmark i det 19. århundrede, er jo lige så betydningsfuld og har haft lige så stor betydning for os mennesker. Så vi må tilbage til den måde at tænke på, og jeg tror på, at den eneste måde, man kan komme ind i at finde de værdier, det er ved at fokusere på kunsten, fordybelsen. Ja, renæssance, men også folkeoplysning. Grundtvig, Kold, som jo ydede den indsats, som gødede jorden for, at guldalderen overhovedet kunne få en slags almen karakter. Fordi man skal jo først rykke folk i stilling. De skal være modtagelige, de skal have opdaget, at der er nogle værdier, som rykker. Altså lad os sige, der er sådan en meget kendt dansk sang, som også er en korsang for alle de små blomster. Og der slutter nu kan jeg ikke huske, om det er Mads Hansen, der har lavet melodien, eller om det er Hans Hansen, der har lavet melodien. Eller den anden har i hvert fald lavet teksten. Og i tredje vers står der: og vil I bare vente endnu et lille korn, så bliver bunden landets bedste støtte. Og lidt senere så står der, der skyder blomst i mange simpel hytte. Og det er lige præcis det, som folkeoplysningen gjorde. Den flyttede viden som et monopol til en stor del af befolkningen. Uddelegerede, så at sige, den samlede viden. Det var basis for, at der kunne opstå demokrati. Det var basis for, at vi kunne blive verdens mest tolerante folk. Og der, hvor vi er i dag, der kan man nok sige, at vi har tabt det forspring, vi havde, og vi er faktisk i en situation nu, hvor vi i den grad kunne bruge ikke bare en ny guldalder i kunsten, men også en ny oplysningstid, et nyt folkeoplysnings højdepunkt, et boom. Og der er det jo, at jeg synes jo nogle gange, når man ser på, hvordan uddannelsessystemet, skolesystemet fungerer her i landet, så må man sige, ja, okay, der måske sker et fremskridt nu med den sidste folkeskolelov, men det er en refleksreaktion fra politikerne. De siger, at vi skal have mere faglighed. Og det tror jeg slet ikke, det er det, der skal til. Det er, som jeg siger, den kreative tilgang til det. For jeg tror sådan set, fagligheden, den er god nok. Hvis du har et glas, der er fyldt, så kan det ikke nytte noget, at du fylder mere i det. Det kommer der ikke mere i, hvis du bare bliver med at hælde oveni. Du skal kunne bruge det, der er i glasset, på en fornuftig måde. Og det er det, der mangler. Det er det måde kreativt at gå til tingene på, der mangler. Vi skal ikke bare fylde mere i et fuldt glas. Folkeoplysning, kreativitet, nogle af de ord, der bliver nævnt, man kunne måske også nævne sanserne. Det er dem, vi oplever verden med. Og virker sanserne ikke optimalt, jamen så kan man ikke fordybe sig, så kan man heller ikke opfatte den fordybende kunst, som jo er så vigtig for vores udvikling. Kunne man gøre noget for at støtte det? Ja, først og fremmest kunne man jo blive opmærksom på, at det er gennem sanserne, vi modtager al information. Det er også sanserne, der er adgangen til at få et bedre liv.
men hvordan omsætter vi det i kulturlivet og i undervisningssystemet? Det er jo det, vi skal finde ud af, kære venner. Og tak fordi I kiggede med. Der kommer andre små input fra os. Tak for i dag.